Vi er Projekt Madspild, og vi er taget ud for at høre lidt om, hvor meget mad købmænd dagligt smider ud om ugen. Derfor har vi fået lov til at besøge Superbrugsen og Rema 1000 i Skåde, hvor de fortæller os lidt om deres syn på madspild og hvad de gør for at forhindre det. Først har vi tænkt os at snakke med Jens Rubin, som er uddeler i Superbrugsen, om deres madspildspolitik. Først vil jeg spørge, ved du sådan cirka, hvor meget mad I smider ud om måneden? Vi har en kassation. Altså kassation, det er det, vi kalder, det er det, vi skriver ned og smider ud af varer. Og det kan jo være alt i hele huset. Og der ligger vi på 0,5% af vores omsætning. Så det vil sige, hvis vi sælger for 1 million, jamen, så er det 5% af det. Men for eksempel nu brødafdelingen, nu har jeg selv brødet, der har vi smidt ud for 800 kroner indtil videre i år. Det er jo ikke ret meget. Det er overhovedet ikke ret meget. Nej, og det er jo fordi, vi hver aften, jamen, så går vi jo simpelthen tager det brød, der løber i dag og i morgen, og så sætter vi det ned. Med prismærke, så kan de købe det til en 5 kroner eller 7 kroner. Alle ferskvareområderne, der går vi og laver datotjek, hvor vi så tjekker flere dage frem. For eksempel i pålæg og ost, jamen der tjekker hun en hel uge frem. Så kunderne får en god oplevelse, og vi slipper for at smide ud i container. Har I noget imod, at nogen skralder i jeres butikker? Jeg synes, det er træls. Der er en grund til, at det er smidt ud. Varerne kan sagtens være fine, men det kan også være, at det er fra levnedsmiddel, altså at der er noget galt med det. Der er for eksempel fundet metalsplinter i den her ost. Og så er det blevet tilbagekaldt. Og så er det blevet tilbagekaldt, og så smider vi det ud. Så der kan være en sundhedsskadelig effekt med det også jo. Vi havde låse, dengang jeg startede her, til containerne derude. De er væk alle sammen. Fordi de her nøgler, de går i omløb. De sælger dem til hinanden, de her skraldere. Og så låser de dem op og smider de i vores låsvæg, og så skal vi til at købe nye. Så det synes jeg, det er træls. Har I sådan en madspildspolitik? Det har vi faktisk, og det kan I også se. Vi har en indkøbsvogn stående herude med frugt og grønt. Vi har lavet den aftale her i huset. Vi må gerne tage de varer med hjem, som altså frugt og grønt. Fordi der har vi jo også datoer på. Måske så kan I kan ikke se de her datoer, dem kan I ikke tyde. Men det kan vi, for der står en kode på. Og det er jo sådan, at når du så køber den her bakke æbler med hjem, jamen, så har du stadigvæk 3 dage til at spise de æbler i, inden den egentlig måske er ved at være for gammel. Ja. Det er jo noget, vi kan se jo. Så den her lotkode, den løber i dag, og det er der, vi må sælge den varen til kunden. Fordi du kan godt se, hvis du køber en bakke tomater, og du kommer hjem, og så dem skal jeg først bruge i morgen, og så i morgen så er de dårlige. Det er du så rimelig trælt og sur over, ikke? Lige da jeg startede, der havde vi en bondemand, der kom og hentede brød og frugt og grønt til hans heste. Men han bor nede ved Odder, og han ville ikke køre herop hver eneste dag, fordi det var mit krav. Jeg vil ikke have noget stående herude i flere dage. Han ville komme 2 gange om ugen, så jamen, det holder ikke. Så hvis der er nogen, for eksempel byggemarked eller fritidsordning, der er dyr, det er at være med til andre steder i arbejde, jamen, så er de kommet og hentet alt det her grønt, og så er de givet det til dyrene. Så er det gået til dem i stedet for. Vi har også haft nogen, hvor det har været høns og svin, så det er jo også en mulighed. Fordi så går det jo videre i produktionen, kan man sige, til de her dyr. Præcis. Helt sikkert. Nu tager vi forbi Rema 1000 i Skåde og snakker med deres butikschef Lars Petersen om, hvordan deres holdninger er til skraldere og hvad de gør for at stoppe madspild. Måske har de noget gratis mad, vi kan få, som alligevel skulle være blevet smidt ud. Rema 1000 ønsker at sætte en stopper for madspildet og har derfor siden 2008 været en aktiv medspiller i kampen mod madspild i Danmark. Blandt andet i samarbejde med forbrugerbevægelsen Stop Spild af Mad. Lars Petersen fortæller, at Rema 1000 i Skåde smider mad ud for 10.000 kroner om måneden. Det svarer til 2 gange 120 liter skraldespand om ugen. Vi spurgte, hvad de gjorde for at stoppe madspild. Og så fortalte han, at de har droppet mængderabatter for at skære ned på madspild, så man som kunde ikke slæber flere varer med hjem, end man kan bruge, bare for at tjene et par ekstra kroner. Vidste du, at danskerne smider 29.000 tons brød ud om året? Det svarer til alt det brød, der kan være i 25.000 folkevognsrugbrød. Vi fik lov af de 2 købmænd at få noget af deres overskudsskraldemad. De grøntsager, vi har taget til side i dag, dem har I ikke smidt ud. Og det samme med brødet også. Som vi gerne vil bruge til at lave retter ud af. Vi vender nu hjem ad med god samvittighed og med masser af mad. Der var så mange ting, vi har fundet. Peberrod, vindruer, avocado. Hvad er den lille sag, der gemmer sig der? Det er helt gratis. Ud af alt den overskydende mad, vi har samlet ind, vil vi lave en tunpasta. Så har vi tænkt os at lave en kartoffelomelet med spejlæg, som vi har fået inspiration fra Thomas Alquagas bog Mad med omtanke. Vi vil gerne lave en smoothie ud af den melon, som vi har skrællet sammen med ananasen, og dertil som dessert lave en karamelliseret ananas med havregrynsflager og en passionsfrugtmus.
Velkommen til krematoriet. Vi skal smage alt det mad, vi har lavet. Vi starter med pasta. Den er lavet af majs og tun, persille og så lidt rødkål. Og så har vi sovs. Skal vi bare smage? Ja. Skal vi give den sådan 1-10? Ja. Hvad synes du? Rallemad 1-10. I forhold til, at alt det her det skulle være blevet smidt ud alligevel, så er det sgu et 8. Jeg siger 10. Jeg tænker sådan 7. Ja, nu skal vi se at smage omeletten, som er lavet af kartofler, pastinak og æg. Så vi lavede nogle rugbrødskartoner, og så havde vi også noget avocado, og så fik vi nogle vindruer også. Den er lækker. Hvordan er konsistensen? Det er mega godt. Jeg vil give 10 til det. Ja, det vil jeg også. En 10'er. Så smoothien består faktisk bare af ananas og melon. Og nogle broderier. Meget frisk. Ja. Jeg tænker, jeg vil give den 6. 10. Jeg tænker 5. Ja, 6 synes jeg. Giver en 5'er. Vi har karamelliseret ananas, hvor vi har lavet havregrynslager. Og så har vi en Passionsfrugt, mus. Den rører bare i munden. Er det smager lækkert? Ej, det smager virkelig godt. Jeg tænker, jeg får sådan en 8. Det er 7. Jeg siger 10. Ej, det er altså lækkert. Ja.